Yeah! Ej, vi er hvad, Peter Dreng? Ikke et tredje team slet ikke, ikke høre. Det tror jeg, prøver at spørge en gang til. Er I klar til at se noget trylleri? Yeah! Sådan! Det kunne jeg slet ikke høre. Hej, det godt? Ja! Yeah! Det var godt. Så var det her. Er I klar til at se noget trilleri? Ja! Yeah! Sådan. Og har I hygget jer her i Bonbonland i dag? Ja! Yeah! Sådan. Jeg hedder Trylletim, og jeg skal trylle lidt for jer. Og jeg går lige på og hårdt. Er der nogen her, der spiller Ludo? Altså, de voksne spiller I heller ikke Ludo med børnene. Kom nu op med hånden, ikke? Ja. De voksne skal også lave noget. Når I nu spiller Ludo, bruger I små terninger eller bruger I store terninger? Små terninger. Ved I hvad, Peter Ring? Kunne I tænke jer at se... Jeg har nemlig en terning med. Kunne I tænke jer at se min terning? Ja. Så skal I se, Peter Ring. Se lige min lille bitte terning. Er det ikke bare lille? Ja, nej. Gud nej, det er da en kæmpe stor terning. Ved I hvad, Peter Dreng? Kunne I tænke jer at se et tryllenummer med sådan en her terning her? Og hvem tror I er den vildeste tryllekunstner i Bonbonland til at lave det nummer? Siger I mig? Ej, det er faktisk Henrik Hundegrud. Men jeg har lært, og jeg har trænet, og nu kan jeg det godt nogenlunde. Så jeg vil gerne lave nummeret for jer. Men kunne godt tænke jer at spørge, kunne I tænke jer at se, at jeg laver nummeret synligt? Eller kunne I tænke jer at se, at jeg laver nummeret usynligt? Usynligt! Usynligt! Sådan, så stiller jeg nogle samlede ben. Går et skridt til siden, tryller dem derhen. Helt synligt. Hvad siger I så, hva'? Hvad? Jamen, det var det, jeg gerne ville se. Nej! Hvor mange vil gerne se det usynligt? Ja, I vil gerne se et usynligt. Det kan jeg faktisk også godt gøre. Det er sådan, jeg har taget en ludoterningkasse med. Og nu skal I se, hvis I nu tager terningen og... Ah! Jeg blev selv helt forskrækket. Kæft, mand. Jeg er ikke bange for skeletter. Der var terningen. Jeg har ikke ryddet op siden i sommer. Der var den. Ludoterningkassen. Så kunne vi prøve at komme ludoterningen herind i æsken her. Sådan der. Nu skal I se. Så er der to meget vigtige ting, man skal huske. Et, husk at dreje æsken halv omgang. En anden ting er, husk at puste. Så puste jeg. Og så se, så er ludoterningen forsvundet. Øj, den er væk. Hvad siger du? Nå ja, det kan jo også være. Ja, at den er den anden side. Jeg prøver lige at kigge derovre. Jeg skal lige huske at puste. Så kigger jeg. Nej, den var også væk. Du vipper den tilbage. Til den anden side. Jeg prøver lige at kigge over den anden side. Puste, så kigger. Nej, der, hvad? Begge to på samme tid. Ja! Hvor er det smart. Prøv at se, så kan vi kigge hele vejen igennem. Der var ikke nogen ludoterning. Hvad? Der er også de to andre. Jeg prøver lige at kigge over de to andre. Jeg skulle lige huske at puste. Så kigger jeg, og så... Nej, hvad er det? Hvad? Åbne alle fire! Åbne alle fire! Åbne alle fire! Ja! Det gør jeg lige. Jeg kigger lige på alle fire. 1, 2! Kigger lige. 3, 4! Nej, der var ikke nogen. Du skal gøre det Ja.
De her to her. På samme tid. Ja. Er I klar? Fordi... Altså, jeg kan ikke svare imod med det her. Ved I hvad, Peter? Jeg kunne lige prøve at kigge, om der er nogen tager. Vi skal se. Jeg kigger... Nej, der er ikke nogen, du tager med. Vi er til os! Vi kan se det! Vi kan se det! Ja! Jamen, Peter, dreng, der er ingenting at se. Ja! Vil I gerne se, der er ingenting at se? Ja! Er I klar? Woo! Vi er nok kommet til at trykke derovre i kassen, uden I nogensinde opdager, hvordan dem er kommet derovre. Hey! Fantastisk. Sådan. I blev så stille, hold op. Se, nu kan jeg godt høre, at børnene godt kunne følge med. Men jeg er kommet helt i tvivl. Kan de voksne følge med? Nej.